Yes, go. William, 5 år. På vej ned. Det er ikke noget at bare køre, skal han? Stille og roligt. Åh, det er flot. Det er godt, skat. Det var pænt crazy, mand. Din cykel hoppede bare op og ned. Du er for sej, skat. Jamen, jeg kommer jo lige efter dig. Her bliver det hårdt. Ja. Bare sæt fart på, skal jeg. Men her, der er bare 30 cykler. Hvad så er jeg så, mand? Åh, oh, shit, det var vildt. Åh, oh, det var sindssygt. Godt gået, skat. Kom, vi kører videre. Det er jo sindssygt, det her. Er du crazy? Jeg fløj bare, dumme. Hva? Jeg bremsede slet ikke. Nej, det så jeg godt. Ha! Asil! Åh. Oh. Er det ikke dig eller dig? Åh, oh, jo. Okay. Op på cyklen igen, nu går den ud af. Mit vær, mand. Hvad er det? Du finder mig. Kom. Hvad er det for et landbrugsdækken? Det er mærket. Kom. Der er rød, hvid, rød. Ja, jeg ved ikke, om det er noget trackspor. Mærker. Jeg vil have lige en anden. Du gør det for meget. Du bremser alt det, du vil. Det skal. Det er flot. De baghjul, de vælter bare rundt. Sådan der. Så kom vi ud. Jeg kan bare mærke det her.